Vores opgave gik ud på at lave en firkant, hvor at de første 3 vinkler var 55 grader, 110 grader og 125 grader. Og så skulle vi så finde ud af, hvor mange grader den sidste vinkel var. Og så skulle vi svare på, hvad firkantens vinkelsum er, og om en firkants vinkelsum altid er den samme. Jeg vil så starte med at indsætte nogle af de vinkler, vi kender. Jeg trykker derfor på vinkel med given størrelse, og så sætter jeg 2 punkter. Og så indsætter jeg det første vinkelmål, vi kendte, som var 55 grader. Og så kommer den frem her. Så for at gøre det mere overskueligt, sætter jeg så sådan et linjestykke imellem punktet her. Så indsætter jeg så det næste vinkelmål, vi har. Igen med vinkel med given størrelse. Og det er en vinkel på 110 grader. Kommer så frem her. Og så igen sætter jeg et linjestykke imellem. Og så sætter jeg så igen ind det sidste vinkelmål, vi kender. Igen med vinkel med given størrelse, og det er så 125 grader. Så kommer frem her. Og så igen sætter jeg linjestykket. Og så skal jeg så finde ud af, hvad den sidste vinkel skal være på. Og derfor sætter jeg så en linje fra vores gradetal herover ved B-punktet, som så skal passe over på den anden linje. Sætter jeg der. Og så sætter jeg så et punkt der, hvor vinklen kommer til at bære. Og så ved jeg jo ikke, hvad den sidste vinkel er. Så derfor vælger jeg bare vinkel her. Og så indsætter jeg vinklen. Sådan cirka. Og så kan jeg så se, at den er 70,22. Det vil sige 70 grader. Og så hvis du plusser de 55 grader sammen med de 110 grader, de 125 grader og de 70 grader, så får du en vinkelsum på 360 grader. Så firkantens vinkelsum er 360 grader, og den sidste vinkel den er 70 grader. Og en firkantens vinkelsum, den vil altid være 360 grader, fordi lige meget hvordan du fordeler vinklerne, så vil det altid give en sum på 360. Okay, jeg skal nu tegne en trekant, hvor jeg kun har fået oplyst 2 af vinklernes gradetal. Den ene den skal være 50 grader, og den anden skal være 105 grader. Vi har ikke fået oplyst den sidste, så vi kan starte med at tegne de 2. Jeg starter med at gå op og vælge et linjestykke. Vi har ikke fået oplyst nogen om hvor lang sidelængden skal være, så vi laver bare en tilfældig. Så går jeg op i siger vinkel med given størrelse. Så har vi som sagt fået den ene vide til, at den skal være 50. Den går mod udad. Og vi har fået den anden til at vide, at den skal være 105. Og den skal så gå med ud, altså den modsatte vej. Nu har vi så fået begge vores vinkler på. Så går vi op og vælger linje her. Og så tegner vi en linje fra B op til vores A her, og vores A op til vores B. Og vi tegner bare en linje, og den her linje den fortsætter og fortsætter. Så nu kan vi gå helt op her og se, at vi faktisk har tegnet en trekant. Det eneste er bare, at vi ved ikke, hvor stor den her vinkel den skal være. Så vi sætter et punkt. Det eneste vi ved, det er, at alle trekanter har en vinkelsum på 180 grader. Så det skal den her også have. Så hvis det skal stemme, så skal vi sige 50 plus de 105. Og hvis det så skal give 180, så mangler vi de sidste 25 grader. Så den her, den skulle meget gerne give 25 grader, så har vi tegnet vores trekant korrekt. Så jeg går op og siger polygon, så vi lige tegner en trekant. Det er vores D-punkt, der er heroppe. Sådan der. Og så kan vi lige fjerne de sidste linjer. Det er lidt mere overskueligt. Sådan der. Og for at få at vide, hvad den sidste vinkel er, så går vi op her og siger vinkel. Så A til D. Og så trykker vi bare ned på vores A-punkt. Og den her, den giver så 24,91. Så den er stort set præcis tegnet. Den skulle gerne give 25. Så det giver de 180 grader. Så kan vi lige fjerne vores punkter her, hvis vi vil det. Sådan. Og bum. Så fik vi lavet vores trekant på de 50 grader og de 105 grader, som vi fik oplyst, og vi fandt ud af, at den sidste vinkel skulle altså være cirka 25 grader.
før den har en vinkelsum på 180. Så